dag 3 på Hit and Run Tour marts 2011. Og vi holder i Ystad på en parkeringsplads og venter på færgen, så vi kan sejle til Bornholm. Hey, man. Vi er ikke helt trygge ved... Men vi er ligeglade. De får det sgu. Det må man sige. No matter what. Eller, nu skal vi jo ikke sidde og påstå, at vi spiller med. Så er der sgu nok nogen, der slår os i hovedet, mand og tungt. Os. Rigtig meget. Det var fedt i Skive. Det var fedt i Sønderborg. Men det bliver endnu federe i Rønne. Som jo faktisk er det sidste job på Car Park North's tour. Ja, også for dem. Greatest Hits and Run Tour. Greatest Hits and Run. And then some. And then run. And then run.